Vi fortsætter den her, så når du siger okay, så begynder vi at sejle fremad. Ja, det skal ikke tage lang tid. Okay, Knud. Tak skal du have. Knud, det er Erling. Hej Erling. Gratulerer, Knud. Tak skal du ha. Ja, lige måde, og så må du være forsigtig på turen ut. Og så får du ha lykke til. Jeg er jo med deg hele veien, så vi kan jo prate litt etter hvert.